Jeg hedder Rasmus, og jeg er 27 år gammel. I halvdelen af mit liv har jeg lavet videoer på YouTube, men fordi jeg startede meget ung, er der mange, der stadig tror, at jeg laver indhold til helt unge. Men det gør jeg faktisk ikke, så jeg er egentlig lidt træt af, at folk de tror det. Så nu vil jeg fortælle lidt om noget af det, I kan finde på min kanal. Bålsnak er et format, hvor jeg sidder rundt om et bål med forskellige personligheder. Og rundt om bålet synes jeg, at der opstår nogle fuldstændig unikke samtaler. Det er nemlig der, man sænker skuldrene, og man nærmest glemmer, at kameraet det er der. Og bål, det går jo ret godt hånd i hånd med outdoor, og jeg elsker naturen. Og derude, der laver jeg også en masse forskelligt indhold. Mit mål, når jeg er på tur, er altid, at I som seere skal få følelsen af, at I er der sammen med mig, og at vi mærker fuldstændig det samme. Jeg er også så privilegeret, at jeg rejser en del, og mange af de ture dokumenterer jeg selvfølgelig også. En af de seneste, jeg har været på, var en tur til Thailand, hvor vi blandt andet overnattede på en farm midt ude i junglen. På det seneste er jeg begyndt at lave nogle ret simple og rolige vlogs fra min hverdag herhjemme i Danmark. Så næste gang I ikke ved, hvad I skal se i jeres tv, håber jeg, I vil se med på YouTube.